Det her med at trække den danske landsholdstrøje over hovedet og repræsentere sit land, hvad er det for en følelse? Det er jo noget anderledes, og det er noget andet, og det er nogle andre holdkammerater. Og det giver selvfølgelig en lidt anden følelse. Det er bare noget andet. Jeg har været ind over samtlige ungdomslandshold, og også fået spillet et par kampe. Men det er efterhånden ved at være et par år siden, så det bliver da spændende at komme afsted igen. Jamen, det er da mega fedt at få lov til. Jeg glæder mig til at komme afsted igen sammen med en masse dygtige fodboldspillere, så er det jo bare fedt at få lov til at spille for Danmark. Det er dejligt, at de kigger min vej, og det er da også et mål, at jeg gerne vil være med lidt der igen, og jamen, så er det fedt at komme ind og allerede nu få lov til det. Jeg så godt, at de vil oprette det her landshold igen, og det synes jeg jo egentlig, det er jo bare godt. Det er mega fedt. Og selvfølgelig så er det jo også fedt, at de gerne vil se mig og have mig med. Så det bliver jeg selvfølgelig glad over. Det har været en god preseason. Den har selvfølgelig været hård, men heldigvis ingen skader nu, så man har kunne træne fuldt med og været 100%, så det har været dejligt. Selvfølgelig er det noget specielt at på den måde blive udvalgt og skulle repræsentere sit land, så ja, det er jo fedt. I den her tid, du har været igennem, hvor det hele har set rigtig, rigtig sort ud, hvad for nogle tanker har du egentlig gjort det der? Det er klart, jeg har spekuleret på, om jeg overhovedet kunne komme tilbage, og om det så kunne blive på det samme niveau, og sådan, ja, der er stadig noget vej, men jeg er glad for at kunne spille i dag, og kunne tage med landsholdet og træne og være med der. Det er jo fedt at få lov til, det er jo et skulderklap, og nu spiller man også i en stor klub i Danmark, men det er bare noget helt andet at få lov til at trække landsholdstrøjen over hovedet og spille for det. Jeg blev bare glad. Ja, klar til at tage afsted, men stadig fokus på, der lige var et par uger her i Hjørring inden, og bare fortsætte med at bygge på og udvikle sig, og så være klar, når dagen kommer.